Hej alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag der skal vi snakke om noget rigtig, rigtig stort og en stor nyhed for min kanal. Fordi jeg har lanceret noget rigtig, rigtig nice, synes jeg selv, og noget jeg har arbejdet i rigtig lang tid på at få sindssygt nice. Hvis I tager et kig lige ned under den her video her, så står der en lille boks, hvor der står blive medlem. Og det er simpelthen fordi, at jeg har valgt at lancere noget nyt her på min kanal, som er, at man kan blive medlem af min YouTube-kanal. Og det gør, at man får en masse forskellige fede, unikke ting, eksklusive ting, som jeg vil komme ind på her lige om lidt. Jeg tænkte sådan meget over, og jeg gerne vil give alle jer dejlige følgere noget eksklusivt content og nogle eksklusive fordele ved min kanal. Fordi jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange, der blandt andet har lyst til at støtte mig i form af donationer på streams og alle mulige fede ting. Så derfor tænkte jeg, at det kunne være fedt at lave noget eksklusivt indhold, og som sagt, så er det her at blive medlem. Det er sindssygt, sindssygt fedt, og jeg har brugt lang tid på det, at sætte det op og gøre det så nice som overhovedet muligt. Så jeg tænker, vi skal snakke om det. Som medlem af min kanal, så har man mulighed for at støtte mig på tre forskellige niveauer. Niveau 1. Drengerøv. Ved nummer 1, der får du simpelthen eksklusive emojis, som kun du og alle andre medlemmer får adgang til. Altså, det kan for eksempel være... Derudover vil du have mulighed for at få shoutouts i mine videoer, så hvis du er medlem, jamen så vil du kunne risikere at komme op i mine videoer. Hvis du kunne tænke dig bare at være drengerøv, jamen så vil du støtte mig med et beløb, der hedder 19 kroner om måneden. Jeg skal altså lige sige, at det er 100% valgfrit. Jeg tvinger overhovedet på nogen måde nogen til at gøre det her, så hvis I ikke har pengene, hvis I ikke er gamle nok til selv at styre jeres penge, så skal I helt klart spørge jeres forældre først, fordi at, det er altså stadig mange penge, og kun hvis I har nogle ekstra penge, I har lyst til at støtte mig med. Så det er ikke nogen tvang eller noget som helst. Det er bare, hvis I gerne vil have noget eksklusivt for mig, for jeg kommer til at bruge rigtig, rigtig lang tid på det her. Og der er faktisk også nogle loyalitetsbadges. Det vil sige, at om du er 1 måned, 2 måneder, 3 måneder, jo længere tid, jo mere eksklusivt bliver det, vildere bliver dit loyalitetsbadge, som du får. Så det er altså også sindssygt fedt, at man kan det. Så hvis du har lyst til at støtte mig, lad os sige 6 måneder eller endnu mere længere, jamen så bliver den her loyalitetsbadge endnu vildere. Niveau nummer 2. Det her er altså en af de interessante, fordi at hvis du har lyst til at være syg drengerøv, jamen så vil du få adgang til eksklusive videoer, jeg kommer til at lave kun for medlemmer, der har niveau 2 eller op efter. Det kommer så til at være videoer, som ingen andre kan se ud over dem. Det kan for eksempel være gaming videoer, eksklusive vlogs, tutorials, alt muligt forskelligt, som kun medlemmer har mulighed for at se. Derudover så får du også de andre 2 ting fra det tidligere. Hvis du kommer op i længere niveau, så får du altså alt det andet, som er fra de tidligere niveauer. Derover så får du altså også mulighed for at se videoer, før de kommer op. Altså de her videoer, jeg normalt vil uploade på min YouTube-kanal, dem vil du få mulighed for at se tidligere end alle andre. Derudover så kommer jeg til at lodtrække 1 gang om måneden af alle de medlemmer, der nu er, om et privat Skype-samtale eller Discord-samtale med mig, hvor vi har mulighed for at spørge mig om en masse forskellige ting. Det kan være alt. Vi kan også sidde og game sammen. Vi kan sidde og hygge og bare have det sjovt, dig og mig. Så det er altså også en rigtig, rigtig sindssygt fed ting. Hvis du har lyst til at støtte kanalen med 49 kroner, jamen så vil du altså få alle de her ting her. Vi skal lige sige, at jeg kommer til at bruge meget af min tid på det her medlemskab, i og med at jeg skal lave nye eksklusive videoer, som ingen andre ser. Det vil sige, at mit arbejde bliver ligesom dobbelt i forhold til, at jeg skal producere nye videoer. Derover så skal jeg også have de her Skype-samtaler 1 gang om måneden, og jeg skal sørge for at have videoer klar og alt sådan noget der. Så det, jeg håber, I har lyst til at støtte mig i det her projekt her. Og det skal også lige siges, at alle de her penge, jeg nu tjener ved de her medlemskaber, de kommer til at dem putte ind i kanalen igen. Det vil sige, at de kommer til at bruge til nye videoer, nye fede videoer og rejser og alt muligt fedt, så jeg kan lave endnu federe content til jer. Niveau nummer 3. Det her det er altså den ultimative drengerøvs niveau. Og det her er altså et niveau, hvor du har mulighed for at mødes med mig. Ikke nok, men du har mulighed for at mødes med mig. Faktisk også lov til at køre en tur med mig i min lækre golf. Vi kan køre ud, vi kan lave et eller andet fedt. Vi kan tage på McDonald's, eller vi kan tage et eller andet fedt sted her. Så jeg giver dig en tur, og du får lov til at møde mig. Og så får du altså også de resterende ting, som eksklusive video. Altså alt, der har været i niveau 1 og 2, det får du også. Det er altså til folk, der virkelig har lyst til at støtte mig, og synes, det er mega, mega fedt, det jeg laver. Det er altså også et lidt dyrere slags medlem, det her. Fordi at I skal tænke på, at jeg skal bruge rigtig meget tid. Lad os nu sige, der er en, der valgte at blive medlem, som bor i Jylland. Jamen, så skal jeg køre hele vejen fra Sjælland til Jylland for så at køre en tur med ham her. Og det bliver rigtig dyrt i benzin og sådan noget. Så det er derfor, det her det er lidt dyre medlemskab. Det er altså til de helt hardcore, den dyre fans, som har lyst til at støtte mig med det her beløb her. Det skal helst ikke være en udgift for, at jeg laver alt det her medlemskab, halløj.
Lad os nu sige, at jeg skal køre hele vejen til Jylland, jamen så bliver det langt over, så bliver det omkring 1000 kroner bare for en for lov til at møde mig. Så det er derfor, at prisen er lidt højere, fordi jeg skal bruge rigtig, rigtig mange timer i bil på for eksempel at køre til Jylland, og det er dyrt med brug og benzin. Det er derfor, at det her det er lidt til det lidt mere eksklusivt. Det er til folk, der virkelig synes, det jeg laver er fedt og gerne vil støtte med en relativt stor sum penge, så de får selvfølgelig også noget mere eksklusivt. Så det her det er altså de tre niveauer, der er. Jeg håber, I synes, det er nice. Det er en ny mulighed for at støtte min kanal og få en masse eksklusivt content i form af eksklusive videoer. Får man lov til at se videoer tidligere end andre, og får de her forskellige nice emojis, man blandt andet kan bruge i kommentarfeltet og når jeg livestreamer. Og som sagt, der er også mulighed for at få et Skype-samtale med mig eller møde mig in real life. Jeg skal altså lige sige, at det er 100% valgfrit. Jeg tvinger overhovedet på nogen måde nogen til at gøre det her, så hvis I ikke har pengene, hvis I ikke er gamle nok til selv at styre jeres penge, så skal I helt klart spørge jeres forældre først, fordi at det er altså stadig mange penge, og kun hvis I har nogle ekstra penge, I har lyst til at støtte mig med. Så det er ikke nogen tvang eller noget som helst. Det er bare, hvis I gerne vil have noget eksklusivt for mig, for jeg kommer til at bruge rigtig, rigtig lang tid på det her, i form af, at jeg skal lave sindssygt mange videoer, og jeg skal bruge rigtig meget tid på det med Skype-samtaler og kørsel frem og tilbage, og jamen, en masse forskellige fede ting. Jeg glæder mig mega meget til at komme i gang med det her. Det bliver rigtig, rigtig sjovt, og det er sådan et nyt spændende tiltag på min kanal. Men husk, det er altså 100% valgfrit, men jeg tror faktisk egentlig, det var det. Hvis I vil læse mere omkring det her, samt se sådan det hele mere i sådan real life, så tryk på medlemskabet, dernede bliver medlem, og så kommer I ind på sådan en side, hvor det hele står meget fint sat op og det hele. Så hvis I har lyst til at støtte mig, så gør det. Ellers så må jeg bare have en fantastisk dag. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.